Hej derude. Som lovet, så laver jeg en ny video omkring det her med forskellige ting og sager, der kan gøre ondt i bevægelsessystemet eller ved vores knogler og deslignende, når man for eksempel løber eller et eller andet. I dag der har jeg Anton liggende her på briksen. Det er min søn. Han er fodboldspiller, og han løber en gang imellem, og han kan også have ondt i knæene en gang imellem. Det er ikke nødvendigvis, at det er et barn, det kan også være voksne og deslignende. I dag der skal vi have kigget på den her knogle hernede. Nogle kalder den lægknoglene, der sidder hernede. Men det er det knoglefremspring her, der er faktisk noget af det vigtigste. Fordi den går herfra, og så går den herop igennem, og herned til. Man kan se den her på det udspring, der ligger her. Og de fleste gange, hvis man for eksempel er øm hernede, i det her område her, eller man er øm heroppe, så kan der godt faktisk være et problem, fordi hvis den knogle her, den sidder fast, jamen, så kan man godt have problemer med at få rotation i foden her, altså på den måde her. Og så kan man så sørge for at teste op, hvor meget det er, og hvor meget der skal være, og andre ting i forhold til, hvordan det er som normalt skal være. Ikke? Så vi tester det her, og der er god rotation i foden, når man har benene op sådan her. Der er nogle mennesker, der kun kan komme sådan lige hertil i rotation, og det vil sige faktisk, at fodene skal kunne komme i hvert fald over i 45 grader her, hvis man ikke har nogen skader, tidligere skader og sådan noget, eller også udadgående her, på den måde her. Så det er, når, hvis det går op i knæet, når man løber for eksempel, så er det ene måde, man kan få testet af her, eller hvis man er nede i foden, eller man har fejlfunktion i foden, eller et eller andet, så kan man få testet af på den knogle her, om det er det, der måske er låst. Så hvis du vil vide mere, så kan du altid kigge ind på vores hjemmeside, hallandsson.dk, eller følge med ind på vores Facebook-side, Klipning Hallandsson på Facebook. Og ja, ellers ses vi nok derude på et andet tidspunkt. Okay? Hej.